Prøv lige at se nogle pæretræer. Det er simpelthen så flot. Masser af pærer, der hænger her. Klar fritid af den her pære. Det er sådan en lidt fast og enormt godt smagende pære. Og de er bare klar nu. Klar til pluk selv. Discovery-æbler. Det er simpelthen nogle fantastisk flotte røde æbler, som smager rigtig godt. Det er sådan det tidlige sommeræble. Og med en fantastisk udseende og en rigtig god smag. De er klar nu. Så vi er klar til I kan komme og plukke jeres egne æbler. Blommerne er jo også fantastiske. Blommerne er klar. Masser af blå blommer. De smager smadret godt. Og bare kom og pluk.